Medpros konkurs førte til, at lægecentret måtte lukke. Ikke kun på grund af manglende inventar, men også på grund af et for højt arbejdspres for den ene læge, Peder Frandsen, der normalt havde over 3.000 patienter. Et overkommeligt antal patienter for en læge ligger normalt i gennemsnittet på 1.500 patienter. Så der var brug for hjælp. Nu er hjælpen så kommet. Thomas Rasmussen her skal hjælpe patienterne i Ishøj-centrets læger, som praksisen nu hedder. Men helt ny til Ishøj, det er han dog ikke. Jamen, min ansættelse er kommet i stand ved, at jeg har arbejdet her i nogle måneder, igennem et vikarbureau, som nu er ude af centret her. Og så har jeg indgået kompagniskab med Peder Frandsen. Thomas Rasmussens funktion kommer til at bestå af det daglige arbejde med patienterne. Ja, min funktion er jo at være almen praktiserende læge for de patienter, der er tilknyttet her. Og det vil sige, det er diabeteskontroller, alle de akutte patienter, forebyggelse, blodtrykspatienter og udredninger. Thomas Rasmussen har været meget omkring, inden han kom til Ishøj, så det er en læge med bred erfaring. Altså, mit speciale er jo i almen medicin, altså som praktiserende læge. Jeg blev færdig som læge en gang i år 2000, og siden da har jeg arbejdet på forskellige hospitalsafdelinger, et halvt år på børneafdelingen, et halvt år på psykiatrisk og flere år på medicinske afdelinger. Arbejdet mange forskellige praksiser i Norge, har også passet en lægeklinik nede i Kalundborg et års tid. Jeg har været i Grønland mange forskellige steder, både på psykiatrisk afdeling og som praktiserende læge. Så med egne ord, hvordan vil Thomas Rasmussen så beskrive den nye læge i Ishøj? Jamen, det er en meget alsidig læge, som har prøvet en masse ting før, og som har været læge i snart 11 år. Det har tidligere været en udfordring at tiltrække læger til Ishøj. Noget, som Thomas Rasmussen ikke helt kan forstå. Jeg er blevet meget positivt overrasket over patienterne. Man har hørt mange steder fra, at det er tungt belastet socialt, i hvert fald nogle grupper. Og det er jeg blevet meget positivt overrasket over. Jeg synes, det er nogle dejlige patienter, der er her. Hvordan har du kunne mærke det? Har du et eksempel? Jamen, jeg synes, de har været utrolig søde og rare, patienterne, og meget samarbejdsvillige, og virkelig villige til at lave livsstilsændringer. Der har været noget turbulens omkring lægepraksisen her. Det må man sige. Hvordan ser fremtiden ud? Den ser rigtig god ud. Det ser ud som om, at vi har fået det hele op at stå her. Vi mangler dog stadig en del praktiske ting, der skal op og køre. Men den ser rigtig god ud, og vi har fået ansat noget rigtig godt personale. En rigtig dygtig sekretær og en rigtig dygtig sygeplejerske. Så borgerne i Ishøj bør ikke være bekymret for deres sundhed? Bestemt ikke. Det skal vi nok tage os af. Med Thomas Rasmussens partnerskab med Peder Frandsen har lægepraksisen fået nyt navn og nyt telefonnummer. Lægepraksisen hedder nu Ishøj-centrets læger, og deres nye telefonnummer er 28 15 80 02. Praksisen ligger dog samme sted, hvor den plejer, lige ved borgerservice og indgangen til Rådhuset. Patienterne skal nok blive glade for, at Thomas Rasmussen er startet i Ishøj. Han er i hvert fald også selv glad for at være her. Jeg er meget glad for at være her, ja. Og du bliver hængende et stykke tid nu? Ikke et stykke tid, formentlig i rigtig mange år.